Ordet æstetik er i hvert fald for mig kronisk overbrugt, specielt i kunstbranchen. Man refererer tit til værker som æstetiske. Men lige når vi taler om Jesper Schou Madsens værker, der føler jeg, at det gerne må bruges, fordi det rammer så præcist det, som hans kunst og hans værker indeholder. Siden Jesper Schou Madsen han tog afgang fra Det Kongelige Danske Kunstakademi i 2017, har hele hans virke kredset om æstetik og brugen af det i kunst og i mange forskellige facetter, i mange typer af værker og medier. Han har arbejdet med oliemaling, han har arbejdet med brandmandsjakker, råt lærred, der er blevet brændt. Alt sammen med det her udtryk, hvor han har forfinet og raffineret på en måde, som virkelig kæler for os som beskuere. På den her udstilling Between Substance and Silence, der vender Jesper så tilbage til det oprindelige, kan man sige, hvor metallerne bliver taget i brug. Han arbejder med kobber, han arbejder med bronze, han arbejder med aluminium, og han viser også, hvordan at collage, syet lærred og forskellige materialer kan være i samspil med netop det her materiale. Der er en stilhed og en ro i værkerne, som tit bliver afløst af en dynamik, som alt sammen giver en dybde og en balance, som du som beskuer gør, at du kan sidde stille omkring værkerne, du kan få den her oplevelse en til en umiddelbar reaktion, når du står foran det, men samtidig også noget, der giver dig mulighed for at se på dem over tid og finde nye detaljer, hele tiden små nye spor i de her abstrakte landskaber. Kobber er jo også sådan et materiale, som er levende. Vi har selv privat værker af ham helt tilbage fra 2017, og man ser mange gange små spor ændre sig. Der er noget forandring i værkerne over tid. Lidt ligesom mennesker. Vi får rynker, vi får forskellige ting i vores liv, der gør, at man kan se, at tiden har haft en indvirkning på os. Jeg finder det meget rart faktisk at have de her små sådan afløste øjeblikke af noget, som er helt rent og uspoleret, men noget, som også har et levet liv. Det synes jeg gør værkerne utrolig interessante og giver dem ligesom et nyt lag og en anden dimension end blot det værk, du står foran i dag. Så jeg håber meget, at du vil komme forbi og opleve udstillingen. Tag dig tid til at se værkerne, gå i dybden med dem, for der er så mange detaljer, som Jesper han har arbejdet hårdt på, vi skal glæde os ved at se på.